Hello, I'm going to introduce Jay McCarthy. He would like to explain a little bit about US beef. So, Mr. McCarthy, So start explaining. let's go. Let me start first. Jeg hedder Knud Aagaard Svendsen. Jeg kommer fra et firma, der hedder Metafoods. Vi har hovedsæde i Atlanta, Georgia. Og vi startede vores hormonfri oksekødsprojekt i 2003 med 20 stykker kvæg. Det var alt, hvad vi kunne finde af hormonfri kød, der kunne komme til Europa. Og det har groet dejligt lige siden. Og i de første par år var vi faktisk ikke ret mange på billedet, men til gengæld var vores prisniveau også væsentligt højere, end det er i dag. Men vi har fået masser af konkurrence sidenhen, og vi har også selv groet og vokset godt og kraftigt. Og det er skægt at lave sådan et projekt, selvom det er vanskeligt, fordi vi kan ikke sælge nogen af de her udskæringer i USA med nogle få udtalelser, fordi folk vil ikke have det hormonfri kød, sådan set. Det er jo skægt, som på den verden ligger den her. Men det er derfor, vi bliver nødt til at tage alle vores udskæringer herover. Så det er en af de store opgaver, vi har. Det er, at der er 25 udskæringer, som vi gerne alle sammen skulle have solgt. For det er jo altid let nok at sætte ribeyes og splitloins og tenderloins. Men de alle de andre udskæringer skal vi også gerne få solgt. Og det er derfor, vi har allieret os med Jay McCarthy, som er ekspert i at vise folk, hvordan man får den bedste yield ud af hver eneste stykke kød, og hvordan man kan bruge de forskellige stykker til det. Alt vores kvæg, de kommer fra Nebraska-staten og nogle af de stater rundt omkring Nebraska. Det er alt sammen, i dag er det mest Black Angus, men vi har også stadigvæk nogle Hereford i vores herds, og vi har også lidt Red Angus, og så har vi krydsninger med Angus og Hereford, som er mit favorit stykke, og det er det, vi kalder en baldy, fordi kvæget kommer ud af det er helt sort med hvidt ansigt på sig. Vi slagtede alle dyrene hos Great Omaha Packing i Omaha, Nebraska. Det er et familieejet slagteri, der startede i 1920, og stadigvæk ejet den samme familie. Selve slagteriet i dag er bygget i omkring 2000, tror jeg det er. Så det er meget moderne og super flot og fint. Og det er dem, vi har samarbejdet med igennem alle de her år med det her projekt helt til Europa. Der er masser af historier. Alle vores kvæg kommer fra familieejede gårde, og vi startede ud med 2 og 3 gårde. Nu har vi 77 forskellige gårde og feedlots i vores program. Men stadigvæk hovedparten af vores kød kommer fra de oprindelige 10-12 gårde og feedlots, som vi har. De fleste af gårdene, de er fuldstændig integreret. Det vil sige, at de har deres køer, de har deres kalve, de har deres tyre, de har deres eget feedlots. Og de fleste af dem dyrker også deres egen majs, som er basis for fodring af vores kød. Forskellen mellem almindelig amerikansk oksekød og vores kød, det er, at det amerikanske kød, hvor vi normalt ville lave en lille implant med hormoner, når kalven er rimelig ung, de er et feedlot imellem 90 til 100 dage cirka, måske op til 120, kommer lidt an på årstiden. Vores kvæg, som ikke er behandlet med hormoner selvfølgelig, de er i feedlots fra 180 til 250 dage. Det kommer altså an på alder og tidspunkt af året, de er født på. Derfor får vi en væsentligt bedre fedtmemorering. Vores grade outturn er væsentligt højere, og derfor får vi også en meget fin og flot kvalitet. Næsten hver eneste ret, alle vores udskæringer er møre og har masser af memorering i sig, som giver masser af smag, og det er det, der er hele hemmeligheden bag amerikansk oksekød. Mange forskellige foder, kvæget med andre kornsorter som sådan, men alt vores kvæg, det er 100% majs. Som sagt, jeg kan blive ved, men altså, jeg vil meget gerne have, hvis vi finder ud af det hen ad vejen, og alle de spørgsmål, I vil stille, dem vil jeg meget, meget gerne besvare. Det er et drønskægt projekt, og de fleste af vores farmer, som er med i projektet, de følger meget med, hvad vi foregår i Europa. Hvis jeg ikke får ringet til nogen af dem, når jeg kommer hjem efter en tur, så ringer de til mig, så kan de stadigvæk lide vores kød derovre. Det kan jeg jo
glædeligt meddele de fleste gange, og det siger de ja til. Så det er det, der er sket lidt, og det er også sket at komme ud og arbejde med alle jer og komme tæt på det endelige user af det. Og det er også derfor, vi har brugt Jay til at hjælpe os med den slags ting hen ad vejen. Jays danske er begrænset til nogle få udtryk, som jeg slet aldrig vil bruge i min egen mund. Så jeg håber, vi alle sammen kan forstå, hvad han siger. Men hvis der er spørgsmål hen ad vejen, så lad os bare spørge, fordi det vigtigste for os, det er, at I forstår alle udskæringerne, og hvis der er ting, I gerne vil have at vide, eller have at vide mere om, så lad os snakke om det. Jay? You understood everything I said, Did you right? just give me a blessing or something? No, I just said now everything is in your hands. Oh. Good.